Private hjemmeside politietdummersig.dk modtaget klager over personer inden for ordensmagten og offentliggjort deres navne på sin side. Og nu vil han altså også registrere deres familiemedlemmer. Dybt forkasteligt lyder det fra Nordjyllands politi. Ifølge Ole Christiansen, så har han den seneste tid fået så mange klager over politiet på sin mail, at han for halvanden måned siden besluttede at offentliggøre navnene på flere af de ansatte i ordensmagten. Jeg mener, der er for mange politifolk, der simpelthen klarer frisag, når borgerne klager over dem. På sin hjemmeside politietdummersig.dk har Ole Christiansen derfor registreret ikke mindre end 11 personer med navn og titel på en såkaldt sort liste. Politidirektør Else Mette Kassø er forarvet. Jeg synes, det er ganske urimeligt, at vores medarbejdere bliver udsat for den form for chikane, det er. Hvis man som borger vil sætte en betjent på den sorte liste, kræver det, at man sender en mail om episoden med politiet. Men konkret dokumentation er ikke et krav. Hvis det er en realistisk klage, så en sand klage, ud fra hvad jeg kan læse, så lægger jeg betjentens navn ud på hjemmesiden. Mange flere offentliggjorte navne bliver det dog ikke til på en dansk hjemmeside. Klager fra Politiforbundet har fået webudbyderen til at afbryde samarbejdet, men det knækker ikke stifteren. Nu har han planer om at skifte til en russisk udbyder og udvider i stedet offentliggørelserne. Vi vil lægge billeder ud af de pågældende betjente, der bliver klaget over. Vi vil lægge adresse ud på de stationer, betjentene hører under, deres tjenestetelefonnummer og ovenkøbe også civil foregående oplysning, som hvem de er gift med, hvor mange børn de har og hvilket område de bor i. Jeg synes, det er stærkt ubehageligt for vores medarbejdere, deres familiemedlemmer, koner og børn på den måde skal bringes ind i en ting, som de slet ikke har noget med at gøre. Har du nogen idé om, at det her det kan have enorme menneskelige omkostninger for andre, som er uskyldige? Det har jeg selvfølgelig taget højde for, og jeg må sige, hvis det er, man kan være gift med en betjent, der overtræder loven, så burde man måske råde den betjent til at overholde loven. Politiforbundet er nu gået ind i sagen og har hyret et advokatfirma til at finde ud af, hvorvidt den offentlige registrering af betjentene er lovlig eller ej. Tidligere i dag talte jeg med en specialist i persondataret, og jeg spurgte hende, hvad hun siger til, at Ole Christiansen hænger navngivende politifolk ud på sin hjemmeside. Ja, man kan sige, at for den almindelige borger kan det jo virke dybt uretfærdigt, at man må blive udstillet på den måde, når man er politimand, men han har faktisk ret til det, fordi at han har ytringsfrihed. Så det er ikke ulovligt at hænge dem ud på den måde? Ikke når det er sådan, at det kun er, hvad kan man sige, deres navn og deres titel og det, som de laver, men man skal jo være klar over, at fordi han lægger dem derud, er det jo altså ikke ens betydende med, at de pågældende personer er blevet straffet for noget. Der er bare nogen, der er utilfredse med politiets arbejde. Nu vil han jo så udvide, altså rykke til en russisk server, og så både lægge billeder af politifolkene og familiære oplysninger ud. Er det okay? Nej, det er det ikke. Man kan sige, at han overfører de her oplysninger uden for EU, og det er ulovligt. Det skal man simpelthen have folk samtykke for at gøre. Og derudover så lægger han jo så de her mange flere oplysninger ud. Der er nok ikke mange, der er gift med politifolk, som synes, det er interessant, at de, fordi at de lige netop er gift med en politimand, at de så kan finde deres billeder og deres eget navn og billeder og så på der. Det vil han kunne blive straffet for? Ja, det kan han principielt, men det er jo svært at få fat i den hjemmeside, når det er sådan, den ligger i Rusland, hvis den kommer til det. Men selvfølgelig er det klart, at hjemmesiden er jo stadigvæk rettet mod Danmark og forfattet på dansk. Det her med at hænge andre ud på nettet, er det et problem, vi ser i vækst, eller hvordan? Man kan sige, at det har fulgt med internettet og udbredelsen af internettet, hvor det er sådan, at det er jo nemt. Hvis der er noget, vi er utilfredse med, jamen så kan jeg også blive hængt ud på dummeuniversitetslærer.dk. Sådan en hjemmeside kan vi jo lave på 10 minutter, og så kan man hænge folk ud af den vej. Møbel- og designvirksomheden TripTrap flytter